Hej, jeg hedder Rune Hartøj, og jeg er rejseleder på Risskovs, den store Sydamerika-rejse, hvor vi ser 4 vidt forskellige lande, Peru, Chile, Argentina og Brasilien. Du kan glæde dig til, at vi har 4 meget forskellige lande, hvor vi starter i Peru. Vi får et indblik i den spanske kolonitid, men det, der er endnu mere spændende, er den hellige dal omkring Cusco. Der er Sydamerikas Rom. Der er centrum og var centrum for det største imperium, der har været i hele Amerika til dato, Inka-imperiet. Derefter skal vi stikke syd, langt sydpå til Chile, hvor vi skal til hovedstaden Santiago og opleve en pulserende storby. Vi skal også ud til den ekstremt charmerende UNESCO-beskyttede havneby Valparaíso og høre om pirater og sømænd og gammel skibstrafik før Panama-kanalen jo åbnede i 1914. Derefter skal vi over den højeste del af Andesbjergene og flyve til min hjemby, hvor jeg har boet i 19 år, i Buenos Aires, Argentinas hovedstad, og rundt og fornemme denne her fantastiske blanding af europæisk og sydamerikansk, som specielt Buenos Aires er. Det bliver kaldt Sydamerikas Paris. Det er der helt sikkert noget om. Efter Buenos Aires tager vi op til verdens største vandfald i subtroperne, i Iguazú, det store vand, hvor Argentina støder ind i Paraguay og Brasilien og skal opleve det her meget farverige dyreliv, der blandt andet tæller tukanfugle, røgleaber og jaguarer, beslutter den store Sydamerika-rejse af ved at flyve til Rio de Janeiro. Der skal vi blandt andet besøge Kristusfiguren og opleve indbegrebet af brasiliansk strand- og samba-kultur. Hvis jeg skal nævne 3 højdepunkter fra den store Sydamerika-rundrejse, så er det utvivlsomt den hellige dal i Peru, hvor vi får indsigt i, hvor fascinerende og hvor sofistikeret Inka-imperiet var. De var jo efter datidens forhold verdensmestre i agrikultur. Og derefter vil jeg også fremhæve havnebyen ved Stillehavet, en af Chiles største havnebyer, Valparaíso, fordi det er 16 høje med kvarterer, hvor vi flere steder kan se Valparaísos storhedstid, før Panama-kanalen åbnede lige omkring 1. verdenskrig. Det sidste højdepunkt, det er svært at vælge. Jeg skal vælge mellem Buenos Aires, Iguazú eller Rio. Men jeg vil sige, at Buenos Aires er en fantastisk indsigt i, hvordan argentinsk kultur og europæisk kultur er blevet blandet sammen i nu snart 150 år. Der er små italienske lommer, der er små tyske lommer, der er visse butikker, man kan høre italiensk. Der er også et lille dansk mindretal, og der skal vi på alle mulige opleve Sydamerikas Paris og røde bøffer og fantastisk tango-musik. I skal vælge den store Sydamerika-rundrejse, hvis I vil fornemme de kulturelle, gastronomiske, naturmæssige forskelle og den storheden ved Sydamerika kulturelt, geografisk og gastronomisk. Vi skal til 4 så vidt forskellige lande. Det vil nærmest være som at rejse fra Grækenland til Skotland, til Finland, til Polen. Der er så stor forskel på de sydamerikanske lande indbyrdes, og de 4 lande, vi har valgt, er 4 forskellige planeter og en i sig selv ekstremt spændende at besøge.